Hej YouTube. Jeg vil gerne vise jer også, da vi spiller GTA. I må gerne bestemme, hvad vi skal lave i GTA. Prøv at komme med nogle forslag nede i kommentaren. Som I kan se, vi har en heist her, så I må bestemme. Og, ja. I kan lige komme ned og se vores garage. I må undskylde, det står på sådan et mærkeligt sprog, men vi kan ikke gøre andet. Hvis I ved, hvordan man gør det, udover fordi når vi starter spillet, så gider den ikke at ændre sproget. Så hvis I ved, hvordan man gør undtagen det, så må I gerne skrive det i kommentarerne. Ja, her er vores Bugatti og vores Centrone og vores Cheat og vores Efficiency og en Adder. Vores motorcykel og ja, vores Aroma. Jeg tænker, at jeg gerne vil køre lidt rundt. Hej. Ja. Jeg tænker på, at jeg gerne vil gå over til en våbenshop og se, om der er kommet nogle nye våben. Ellers skal jeg i hvert fald lige over og opgradere vores bil bagefter. Hej, nu er vi tilbage igen. Ja, vi regner med, at kun sådan en video, den bliver 5 minutter. Eller sådan noget. Og vi er level 72. Og som I kan se, vi har næsten 43 millioner. Har vi flere? Nej, det er det ikke. Så regner jeg med, at vi går over og tune vores bil. Så er vi over ved shoppen. Sådan der. Stop lige dem. Og hvis I gerne vil adde os på PlayStation 3, så hedder vi Niklas2706. Det skriver jeg nede i beskrivelsen, hvis der er. Ja. Så jeg gider opgradere med lige nu. Ja, men vi ses YouTube.